Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne støvle fra Tamaris. Her er vi fat i en super smart støvlet, lavet i sort glat skind med fede detaljer på. Vi har guldspænderne her på siden, og lige båndet over, der krydser. Og lynlåsen er der også lige en guld lynlås på. Støvlen her rummer godt her over vristen og omkring anklen, og har altså nogle rigtig lækre såler. Der er gummi hernede under forfoden, dejlig blød og fleksibel, og så står man altså også godt fast i den. Hælen er ret nem at gå på, den er okay bred, og så ligger der sådan en anti-shock hæl hernede i. Det vil sige, at den tager 50% af stødet hver eneste gang man går. Så super fin støvle. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller gik forbi.